Moin moin, eller Moriøjen. Jeg kommer ned fra Thyna, ned i Sønderjylland. Alt hvad der kommer øst fra Hasle og Ave, det er jo Sverige. Jeg har været til sådan en fin julefest ved Olle. Og så er der fandme bræk med et eller andet Oslo, at Fjolste har taget hans fryse. Jeg har ikke set noget. Men hvis der er nogen, der ikke har taget den her kummerfryse, så er det med. Jeg har rigeligt med mad derhjemme. Hele huset det er stort set fyldt op med mad. Vi fik dævlen bræk på mig at spise, da vi gør det godt da. Altså vi fik jo både reje, mayonnaise, bacon, champignon, agurksalat, frikadunse, mørbrad, det synes vi også er lækkert. Spækpøls, rullepøl, hamburg, skænksalat, æggesalat, sky, risteløg, blødløg, råløg, medisterpølser, lavpostej, franskbrød, rugbrød, de grønnes, andesteg, brune kartofler, hvide kartofler, søjekartofler, sildesalat, rødfisk, fiskebund, sådan en stor fin butterdejsbund, der er fyldt godt op med tosk og kogt tosk ned i bunden, og så er der rejavn og æg og alt muligt. Hvidkålspudding, skine ikke, rollmops, makrel, fiskefilet med citron og remoulade, tyttebær, waldorfsalat, oksesteg, svinesteg, skænke, risalamang, karusild, hvidsild, stegt sursild, roulade, citroner, og så til dessert, jamen der fik vi deres bundepige med sløje, flødeskum, kaffe bagefter, med lidt kleiner, snaps og æbleskiver. Finder vi nogensinde ud af, hvem der har taget Olles fryser? Jeg ved det ikke, men nu er det tid til et juletip. Se om du kan bage verdens mindste æbleskive og se med igen i morgen.